Hvordan lærer man at lave undersøgelsesbaseret undervisning, når det hele bliver online? I det her lille oplæg, der vil vi dele vores erfaringer fra et kursus, som vi lavede med kommende gymnasielærer fra foråret 2020. Selve ideen i kurset er, at vi modellerer vores undervisning, det vi gerne vil have, at de studerende skal lære at gøre. Så vi fortæller dem ikke om, hvad undersøgelsesbaseret undervisning er, men vi gør det sammen med dem, og så reflekterer vi over det bagefter. Så lad os prøve at vise jer en af de øvelser, vi lavede i kurset. Vi starter altid med at sige, at nu vil vi lave et stykke undervisning, som I deltager i som studerende. Det er ikke noget perfekt undervisning, men det er et stykke undervisning, som vi så kan tænke over sammen bagefter. Hvad skete der? Hvornår skete der hvad? Og i dag, der skal I have om havstrømmen. Så det første, I skal gøre, det er, at I skal kigge på den her video, og så skal I prøve at tænke over, hvad det er, I ser. Så prøv at lægge mærke til, hvordan pilene bevæger sig. Hvor de bevæger sig hen. Hvad gør de? Og hvor bevæger de sig hen bagefter? Den her video, den afspiller vi så et par gange. Og efterfølgende så beder vi de studerende om at gå over i Menti, og så beskrive, hvordan bevæger vandet sig, og særligt omkring Island og det østlige Grønland. Og der kan I se, at for eksempel er der en, der skriver her, vandet kommer sydfra, det synker og bevæger sig mod syd. Dernæst så beder vi dem om at sige, hvilke faktorer, der er med til at drive vandets bevægelse. Og den måde, det er angivet på her, der kan man se, at der er flere af de studerende, der angiver temperatur og salinitet og også vind. Så nu har jeg som lærer en fornemmelse af, hvad de studerende ved om, hvad der driver de her havstrømme. Så går de så i deres vanlige grupper og skriver deres hypoteser ned omkring, hvorfor havstrømmene bevæger sig, som de bevæger sig. Og før de kan gøre det, så er de nødt til at vide, hvilke materialer de kan bruge. Så på Zoom-rummet, som vi brugte, der viste jeg dem inden fra min stue, at de havde et kar, de havde noget salt, de havde noget varmt vand, og de havde noget koldt vand. Og så skrev de sådan deres hypoteser ned, det gjorde vi over i Padlet, omkring temperatur og saltholdighed, som de kan teste og bruge til at forklare vandmassernes bevægelse. Og der var alle mulige forskellige hypoteser. Der var nogen, der tegnede dem, der var nogen, der skrev hypoteserne, og jeg kiggede så på hypoteserne og sagde, okay, I må gerne gå over og teste dem. Og da de jo så ikke kunne teste dem derhjemme hos dem selv i det her forløb, så havde jeg på forhånd lavet nogle videoer, som de så kunne gå ind og kigge på. Og der er for eksempel den her med koldt og varmt og salt. Jeg kan prøve at kigge. Så starter jeg med at putte noget koldt vand ned i den ene skodkar. Så putter jeg noget varmt, saltholdigt vand ned i den anden ende af karret, og det bliver rødt. Så kan I prøve at se, hvad der sker, når jeg tager barrieren op her. Så de studerende, de skulle altså teste deres hypoteser ved at få dem bekræftet eller afkræftet ved at se de her videoer. Og så skulle de så bruge deres svar til at lave en model over, hvordan havstrømmene bevæger sig. Og det gjorde vi over i UTeach. Her kan I se, der er de forskellige grupper, der har lavet forskellige modeller. Der er nogen her, der har lavet det omkring karne, eller med karne som eksempel. Der er andre, der har tegnet deres model, og så gennemgik vi så modellerne. Der er nogen, der snakker om densitet i relation til de faktorer, der styrer havstrømmene.
På basis af vores diskussioner af de her modeller og den forståelse, der så var af, hvordan havstrømmene bevægede sig, så det næste vi gjorde, det var at vise dem den her slide, der ligesom siger, jamen hvad sker der egentlig, hvis temperaturen stiger? Hvad vil det så ske med jeres modeller? Og de vender så tilbage til deres modeller og diskuterer, hvad sker der så? Det er sådan set afslutningen på selve undervisningsmodulet. Dernæst så får de noget tid hver for sig, hvor de så laver en oversigt over, hvad skete der egentlig i undervisningen, hvem gjorde hvad og hvornår. Og når de har lavet den oversigt, så laver vi en fælles refleksion sammen i relation til 6F og de faser, vi arbejder med i undersøgelsesbaseret undervisning. Hvad skete der hvornår? Hvorfor skete der det på det tidspunkt? Hvad gjorde de studerende? Hvad gjorde underviseren? Og det er så den analyse, de bruger til i den efterfølgende undervisningsgang og planlægge og gennemføre et undersøgelsesbaseret forløb for de andre studerende. I det følgende skal I få at se nogle eksempler på den undervisning, de studerende har forberedt og gennemført. Det drejer sig om undervisning indeholdende Haribos Clickmix, sten fra deres eget nærområde og dykkerrefleksen. Det ses tydeligt her, at Lene og jeg deltager engageret i undervisningen. En gruppe havde bedt os om at gå ud i vores nærområde og finde en sten, tage et billede af den og medbringe begge dele til dagens kursusgang. Deres undervisning gik ud på, at vi skulle beskrive vores sten, og her kan I se, hvordan beskrivelserne bliver delt i Padlet. Vi skulle beskrive, hvorfor de har valgt den sten, hvordan den ser ud og hvad der kendetegner den. Vi kan gå lidt tættere på Sofies besvarelse her, og hun har skrevet, at det er Ole fra hendes gruppe, der har fundet den. Hun vil godt have en sort, fordi den er flot i farven, og den her sten, hun har fundet, den er sort og finkornet, og hun er kommet frem til, at det måske er noget granit. Efter mere arbejde med stenene, ender undervisningen med, at alle deltagere har et Word-dokument med billeder af sten og tilhørende beskrivelser. En anden gruppe havde bedt os alle sammen om at gøre en Clickmix-pose klar, inden deres undervisning gik i gang. Clickmix-posen indeholder slik i forskellige former og farver og kan fremstå meget divers. Clickmix kan sorteres efter form, eller efter farve, eller efter indhold, eller efter smag. Men en af konklusionerne bliver, at nogle af stykkerne minder mere om hinanden end de andre stykker, og måske er de tættere beslægtet. På den måde fik gruppen brugt Clickmix som en analogi til at lave fylogenetiske træer. Den gruppe, der gerne ville undervise os i dykkerrefleksen, havde på forhånd sendt os 2 links. Det ene til en app. En app, der kan måle vores puls ved at bruge mobiltelefonens kamera. Og det andet til en video, hvor Anne-Sophie fra gruppen forklarer, hvad øvelsen går ud på. Hej og velkommen til dykkerrefleksforsøget. Det skal er en bane, kun maks 20 grader. Det skal være en hoved, det kan komme ned i banen. Så når jeg håndklæder, måske på dykkerret, hvis jeg har skarpe øjne. Og så skal jeg bruge appen, rettepuls-appen. Jeg er blevet sat ud i en gruppe, og i det bruger jeg skal finde ud af, hvad der er og skal være forsøgsperson. Forsøgspersonen skal så snart have målt en lille puls. Rettepuls-appen, så sender jeg ud, den måler pulsen ved at sætte fingeren på kameraet, og vi starter med at trykke på skærmen. Nu er vi i gang. Forsøgspersonen er siddet i en sød og formår sin lille puls skærm, siger jeg, når er færdig med målepulsen. Den person, der skriver det ind i et widget. Nu skal vi i gang med selve forsøget. Det er rigtig vigtigt, at forsøgspersonen holder sin telefon på den her måde, således at den, der noterer resultater, kan se pulsen hver 10 sekund i 30 sekunder. De her resultater skal nemlig først ind i et kursiv, og så skal vi kigge på de her resultater. Men det foregår således, at forsøgspersonen holder kameraet her. Man trykker på skærmen. Så er den klar. Forsøgspersonen tager dykkerbrillerne på, og man stikker hovedet ned i vandet. De studerende skulle samle deres data i et fælles Google Sheet, og efter noget databehandling kunne de konkludere,
at pulsen er lavere, når man har hovedet nede i koldt vand. Vores erfaring er, at de studerende blev i stand til at planlægge og gennemføre fagligt udfordrende undersøgelsesbaseret undervisning. Og at praktisk arbejde er en særlig undervisningsform, der kræver særlige overvejelser, også når det foregår online.